Hvornår har du sidst rørt ved dine bryster? Eller lavet øvelser for dine bryster? Sikkert lang tid siden, fordi at alt for ofte, så begynder vi først at forholde os til vores bryster, når vi er bekymret for, at der måske er noget galt. Derfor vil jeg gerne slå et slag for, at vi begynder at etablere kontakt og bevidsthed omkring vores bryst, så tidligt som overhovedet muligt. Jeg har lavet 3 øvelser, som vil hjælpe dig med at få markant bedre kontakt til området, bedre kunne skelne, hvad der er bryst, muskler og hvad der er bindevæv, og også forbedre blod- og lymfecirkulation i hele området. Klik på linket i teksten, så får du direkte adgang til øvelserne og kan sætte fokus på dine bryster med det samme.